Der skal vi så spille Vangur. Se om vi kan tæve nogle noobs. Jeg er ikke så vild til det sådan. Men jeg er da bedre end ingenting, lad det sige. Jeg har ikke spillet så meget Train og The Dust og sådan nogle. Jeg har mere spillet Arm Rage og Gun Game i CSGO og CS Source og dem, undskyld. Er jeg mere vant til, så må vi se hvordan det går. Sådan der, og så kører vi bare. Må vi se. Han skal lige... Hold kæft. Må vi se. Det kører. Vi skal i hvert fald bare starte med at have en... Og en... Unlock. Stay frosty. Decoy. Og tænk, hvis man kunne ud af at købe en granat. Nå, hvad er man det fucking der? Og lol, mand. Vandt vi lige der. De er pænt stærk, hva'? Ja, hvad er vi så råd til? Ja. Sådan der, mand. Det er skørt. Så kører vi fandme. It's bra. Bare nå hernede i en helvedes fart. Lige få flashet derude. Tænk så for helvede. Bam! Ej! Hallo? Sådan der. Og det er skidt. Det er bare... ja, okay. Lortehold. Se om vi kan få noget godt ud af det her. Åh! Chuk. Det var ikke så godt, det der. Ej. Vi skal vende den der. Den kan jeg så godt lide. Det er så... Hvad? Så skulle jeg herover? Stop jer selv, før det går galt, men... Nå. Bare roligt at spille med på melodien. Jeg rammer ikke en skid. Ved den her, mand. Se noget som helst. Nej! Vi gør det bare bedre lige om. Vi skal jo lige varme op, jo. Men altså, jeg gør ikke så meget i de der skins der. Hvad har han her? En krambit. Det går altså ikke så meget op i. Eller mere bare spille. Bare spille spillet, og så bare synes det er fedt. Så. Våben er jo lige, altså... er hverken gode eller dårlige, bare fordi der er skin på. Jo, prisen. Prøv lige at se mit skin her, drenge, mand. $1000 for det skin her. Hvad får I det? Billigt. Det er meget billigt, siger jeg. Molotov. Blaffer den bare. Spray and pray, you know. Det er sgu da mig, der har bomben, mand. Hvor er det vildt. Og det gør jeg bare. Hvad vil I gøre ved det? Hvorhen?
Ohoho. Ohoho. Trolololo. Jeg skal dræbe 30. Får jeg en case. Det er også godt nok. Flasher du lige derinde, eller hvad? Godt, min dreng. Så er han. Han er så færdig, mand. Så sluk det for det ild igen. Flash. Det var min egen. Fandme godt, jeg ikke skød ham. Kan jeg komme under? Ja, det kan jeg sagtens. Men altså. Ikke en chance for det. Vi kører bare all in på sniper her. Det er vi vilde til. Smager den fandme bare. Fandt måske ud, at han ikke skulle være hernede. Ej, der var der en der. Jeg er så vild, mand. Hvad fanden er det? Gå det hjem og læg dig, mand. Det gjorde naller, det der. Jeg har også en skin her. Det er vildt, mand. Og ja, tak for det. Der var der en i der, mand. Læg dig. Fuck. Det var noget skidt. Skyd nu en eller anden. Ej! Ham kunne jeg sgu da ikke høre. Det var noget skidt. Hvad laver han der? Sidder han og skider, eller hvad? Hvorfor? Hvad skal vi smide ud så? Nej, han er bevæget sig igen. Ja, mand. Spray and pray. Hvorfor er der ikke nogen, der tænker sig at plante bomben der? Det er jo... Nej, hvad helvede?
Sådan er. Det var også på tide. Hvad skal vi tage? Der er en krig, og så et par granater. Og så spænder vi bare. Vilde ord bare. Fucking kødhakker, man, siger de til mig. For helvede. Jeg er så klar, mand. Oh. Han skal bare komme ud igen, mand. Nå ja! Altså, hvad skal der ske? Mange har jeg. En 7-5 score, det er da ikke helt tost. Stræb 30. Kommer til at tage et stykke tid for mig, da. Så kig der bagved, så skyder jeg ham, så skyder jeg ham. Hvad skal der ske? Det er sådan her, så gider vi ikke alt det der bygge noget der. Det tager sgu så lang tid. Nu bliver jeg bare bøffet. Ved de der alle sammen også, hvor vi er efter hans skyld. Bare for at være med. Men altså. Lad nu være med det der. Du kan ikke gå på mig, din idiot. For alle sider af. Lidt mange lige der. Altså han ramte fandme dårligere end jeg gør. Det er da helt sikkert at vidst. Der var jeg. Der var jeg med det der. Der er ikke flere penge nu. Jeg har masser af penge. Hvor er det der? Sådan der. Først jeg ser, han får bare en med Zeus. Får bare stød lige i hovedet.
at plante. Var der lige derude alle sammen, men... Jeg fik en! Fik en igen, men... Man skal jo fandme tro, jeg var verdensmester. Altså... Hvad? Det er for dårligt. Hvor er den? Ej, noget af den. Tror du lige, at vi skal have sådan en der igen, skal vi ikke? Altså. Og hvad er man? AMP, F, Asimov, eller hvad det er, det hedder? Jeg skulle aldrig regne med, at jeg ville få en med den der. Tak for det. Men det fik jeg. De er nu alle sammen gået til A igen, eller hvad? Gør det. Ja. Hvad sker der? Hvor er der action? Hvor sker det hen? En af de fyre. Ej, lad nu være. Ej, jeg fucker bare rundt i det, man. Jeg fik godt taget et skærmbillede. Skide godt. Aldrig har jeg oplevet noget så vildt. Fik du en så? Jeg bliver bare bøffet af det her. Overhovedet ikke. Plant der bomben. Nice. Hvad, mand? Jeg håber, I kunne lide afsnittet. Vi ses.